Husk, hans håndtaget skal ned på rettet. Og lige øje med. Så er det smart, at der er en fadøl på hver side. Så er den fadøl, man har, bliver skiftet. Men den skal fast have fat i. Så hvis du nu signalerer ind i midten, så står det og kører, og så står der en fadøl. Velkommen her til 8 Jazz. Vi sender direkte fra Copenhagen Jazz Festival. Det er første gang, vi åbner op for Copenhagen Jazz Festival 2012 lige nu. Vi sidder lige midt i festivalen, Niels Hemmingsensgade midt i København. I studiet er Niels Christian Sederberg. Hey! Og Mikkel Rønnav. Vi er mega klar til at fyre den af med Copenhagen Jazz Festival 2012. Du kan komme ned og være med i Niels Hemmingsensgade, hvis du bor i det københavnske. Ellers så skal du egentlig bare hænge ud ved din radio helt ind til klokken den bliver 18 eller faktisk 1900 i dag. Vi sender 4 timer. Nu får du et nummer med et band, der hedder Five Corners Quintet, og et nummer, der hedder This Could Be The Start of Something.